Og hvis man ikke er til at stå og løfte tunge vægte eller løbe lange ture, så kan jiu-jitsu gøre det for en. Jamen, jeg hedder Trine Skov Esroy, og jeg har jo prøvet at sidde og tænke på, hvornår startede. Jeg startede faktisk tilbage i 2018. Jeg startede faktisk til selvforsvar kvinder, den del af jiu-jitsu, som er selvforsvar kun for kvinder. Når man har været der et stykke tid, så synes man, det var simpelthen så interessant, at man godt vil mere. Det gør, at man er meget bedre til at bevare roen i stressede situationer, fordi man lærer at styre adrenalin. Når adrenalin kigger ind, så skal man lære at styre både ens tanker og ens vejrtrækning, og det er det med at bevare roen. Det gør et eller andet ved venskab, at det er anderledes, end hvis man bare står på et fodboldhold og kaster, eller et håndboldhold og kaster bolde til hinanden. Så har vi her, at vi kommer meget hurtigt tæt på hinanden, og kommer meget hurtigt til at få et ret godt venskab. Nogle er det selvfølgelig dybere hos en andre, det er jo som det er alle steder, men den der med, at vi kommer meget tæt på hinanden. Man kan helt klart sige, at Brazilian Jiu-Jitsu er jo uden for min comfort zone. Jeg er jo, det skal jo ikke nogen hemmelighed, at jeg er jo gammel nok til at være mor til de fleste af dem, der er her på holdet. Det kan godt være, at jeg vil kunne tage nogle af dem og vanke dem og sådan, men altså, at man kaster sig ud i noget, der er uden for ens comfort zone, og bare hopper ud i det, og så lander man forhåbentlig på begge ben. Bærer sig måske på en anden måde. Altså, nu bor vi på Færøerne, men jeg er jo aldrig nervøs for at gå på gaden. Vil jeg sige, det er jeg slet ikke nervøs for. Ikke at jeg har været så meget før, men jeg tænker, at jeg godt i en situation vil kunne måske tyste ned, hvis der var en situation, der udviklede sig, at jeg ville kunne bevare roen trods adrenalin og kunne tyste ned, uden at jeg nogensinde skal bruge det. For jeg håber ved Gud aldrig i mit liv, at jeg skal bruge mit selvforsvar, jiu-jitsu som selvforsvar. Men særligt klart, det giver en fysisk styrke. Det er jo enormt god både cardio og styrketræning i et, faktisk. Så det er enormt god kropstræning. Og hvis man ikke er til at stå og løfte tunge vægte eller løbe lange ture, så kan jiu-jitsu gøre det for en. Det er bare at møde op, fordi alle her er super søde, og alle vil hinanden det bedste, og vil hinanden det godt. Og hvis man er en person, som måske føler sig en lille smule ensom og ikke ved, hvor man skal vende sig, så er det jo et fantastisk sted at komme hen, fordi alle bliver taget godt imod. Lad være med at tænke for meget. Bare møde op. Fordi at, man kan altid være nervøs, når man skal prøve noget nyt. De fleste mennesker er nervøse, når man skal prøve noget nyt. Men det er jo bare at møde op. Særligt til de her introsguide, hvor man lærer det forbundet af at lære, nu gør vi sådan, nu gør vi sådan. Og så bare møde op, og så kan man jo altid sige fra. Det er jo netop det med, at man skal huske, at man må gerne sige fra, og så sige, nej, det tør jeg ikke, og det tør jeg ikke. Men helt klart mød op og prøv at være med. Og så, hoppe ud i det. Det er jo altid.